Give me all a like a cheer on like a wow. And if you roll, let me care, let me run down. I'll like a run for you, run if you want to come. And then run for you, run there, run there. Oh, whoa. And then run for care on the rain. And roll. And then run for care on the rain. Say. Hvad? Og så er det en lille Peter Edderkop. Ja. Lille Peter Edderkop, kravlede deroppe ad muren. Så kom regn og skyllede lille Peter ned ad muren. Så kom solen og tørrede lille Peters krop. Så der en gynger. Hvad? Så den var en gynger. Okay. Lille Peter Edderkop sagde til sin mor, hvad skal du lave? Du skal fange fluer. Så tog den lille Peter Edderkop og lavede en gynge. Og så slappede han af ud af fanget, og så fangede han ingen fluer. Og det var strengt af moren. Ja. Hun sagde sådan her: du skal fange fluer.